Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 13. marts 2024. Hvis man var i tvivl. Klokken den er 7.55. Grunden til, at jeg er så tidligt oppe i dag, det er fordi, at der er en blinkslærer. De kommer altid tidligere om morgenen, så han kom her klokken 7.30, og lige nu er han faktisk nede i kælderen. Det er fordi, vi har sådan synlige vandrør, lidt ligesom det her. Kan I se, der er sådan et rør? Det har vi inde i spisestuen og inde i vores soveværelse. Og når det er rigtig koldt udenfor, så står de og giver sig, altså giver sådan en høj metallisk klingelyd. Og det er jo lidt irriterende. Det vågner vi af og sådan noget. Så det bliver forhåbentlig fikset. Og i dag tror jeg virkelig, det bliver sådan lidt en grå dag. Det ser ret skyet og sådan lidt mørkt ud, men sky. Men det er meget fedt, at det bliver over 10 grader nogle af dagene. Mm. Der har jeg også hørt, at det skulle blive sådan 2-cifrede grader. Men i dag bliver faktisk bare sådan en stille, rolig, hyggelig dag, og jeg tænkte, at jeg ville vlogge. Nu har der været ret fart på de seneste 2 vlogs, jeg har lagt ud. Jeg har jo lavet min Thailand-vlog og min fødselsdags-vlog, men nu bliver det lidt mere chilleren end. I dag har jeg nemlig ikke de store planer. Jeg ved bare, her til aften, der skal jeg faktisk ud og spise sammen med en flot pige. Blandt andet Katrina, Laura, og så er det en, der hedder Maria, og en, der hedder Kajsa. Det bliver mega fedt, og det bliver mega hyggeligt, så det glæder jeg mig til. Skjold og jeg, vi vil også lige tage ned på vores yndlingsmorgenmadsted her på Vesterbro, og lige få os en hurtig morgenmad sammen. Det gør vi nogle gange, bare lige for at have sådan lidt en lille kærestemorgen. Det er meget hyggeligt, fordi Skjold arbejder ret meget, så nogle gange kommer han ret sent hjem, og så nogle uger, der ser man ikke hinanden sådan vildt meget, selvom man bor sammen. Så det er jo meget hyggeligt. Så vi venter egentlig bare lidt på, at blinkslærerne er færdige med sit arbejde, fordi at så kan vi komme ud af døren og få os noget lækkert morgenmad. Nu er vi hoppet ud af døren, fordi vi skal jo lige hen og have lidt morgenmad. Blikkenslæren, han er altså stadig i gang hjemme hos os, men det tog lige lidt længere tid, end jeg havde regnet med. Det er en lidt diesel dag i dag. Så nu skal vi hen på vores yndlingssted, der hedder Borgermarked. Er der Kia en bedre? På job. Vi tager lige bilen derhen, for vi skal også direkte på arbejde efter. Badabing. Elskede Vesterbro. En morgen i marts. Jeg er eddermame også blevet sulten. Min mave lå bare rumle. Er der enighed dig? Det er fordi, jeg ikke engang havde en matematiklærer, så når de ikke lavede deres matematik, så sagde han, drenge, regne. Vildt sødt. Nå, jeg er kommet hjem nu. Klokken den er lige blevet lidt over 11. Jeg skulle faktisk have været til et møde, men det blev aflyst. Mit humør, det blev lige lidt sådan... Fordi I kender ikke det der, når I sådan ser eller støder på en person, man bare helst ikke vil sådan se eller støde på. Det skete bare lige for mig, sådan, eller det bare... Man får bare nogle gange lidt ondt i maven. Der er nok mange, der kan relatere, fordi det her sker jo vitterligt for folk. Man kommer til at støde ind i folk, som man måske ikke lige har lyst til at støde ind i. Det er bare sådan en pige, som ikke har været sådan vildt sød over for mig. Hun har i hvert fald været ret nederen over for mig til en fest. Og hende her pigen og min kæreste har lidt sådan haft... I don't know, hvad det var. Så hende har jeg aldrig rigtig været sådan på god fod med. Og sådan, det gør bare lidt ondt i maven. Fordi det er sådan lidt en, der har været nederen over for mig. Og sådan, du har haft noget kørende noget, eller hvad det er engang. Og det er bare sådan... Det får mig det bare sådan lidt nedover. Det var en virkelig dårlig start på dagen. Sådan, man har bare ikke lyst til at blive konfronteret med det. Jeg ved ikke, man får bare nogle gange lidt ondt i hjertet, når man kommer til at tænke på sådan ting. Og jeg er også bare meget sådan en overtænkende person, og det er bare virkelig ikke sjovt nogle gange. Men det skal selvfølgelig ikke slå mig helt ud. That's life. Ja, yeah. Hun cyklede i hvert fald bare forbi, og det var bare sådan lidt... Jeg ved ikke, man får bare lige sådan en boom, eller det kommer bare op i ens in the face. Og lige pludselig var ens fredelige dag overstået. Ej. Jeg er også bare en person, der bliver påvirket rigtig nemt, har jeg sådan lagt mærke til. I hvert fald, når det har noget at gøre med sådan følelser og relationer. Jeg bliver virkelig sådan hurtigt påvirket, og det påvirker ret meget. Og især, hvis det har noget at gøre med personer, der ikke har været særlig søde over for mig i fortiden. Fordi at det har jeg godt nok været en del igennem med, så det prøver jeg stadig at bearbejde. Så det var bare lige... Det kunne jeg ikke så godt lide. Man viser jo op- og nedture, og i dag filmer jeg min dag, og det her, det var noget, der skete, og jeg kunne godt mærke, at jeg lige blev sådan lige lidt påvirket af det, selvom det burde det jo ikke gøre. Men sådan er jeg bare som person. Der er sikkert også mange, der kan relatere til det. At man lige kan få sådan en følelse. Men sådan er det. Hold da op. Tænk, man havde så langt hår her. Nå, hey guys, I'm back. For jer har det været et sekund, men for mig har det lige været nogle timer. Jeg ved ikke hvorfor, eller sådan, jeg faldt bare ned i et hul. Jeg gik bare ind og sov.
Så jeg bare ligget og sovet. Så stod jeg op, tog mig et dejligt bad, og nu har jeg det meget bedre. Men det er jo også sådan, man kan have det nogle dage. Men jeg er blevet mega frokostsulten og vil gerne lige have noget frokost. Så jeg synes lige, vi skal hoppe ud i køkkenet. Jeg har lavet sådan en lille frugtfad. Jeg synes, det er sådan ret cute. With some bananas, apples and avocados. Hold derop. Jeg er altså ikke sådan en, der lige har et opbrudt køleskab. Hvilket er sjovt nok, fordi at jeg er mega ordensmenneske i mig selv. Vi skal i hvert fald lige have noget rugbrød. Prøv lige at se, hvor flat min vask er. Jeg synes faktisk, det kan noget. Med de her sæber. Og så er det sådan et pink vibes. Det er da meget cute. Det her, det smager sindssygt godt. Og jeg er i gang med at se Natasha Vinds rejsevlog. Yay, min kæreste sutsko. Nå, men nu har jeg altså lige sat mig ind i min spisestue her foran min flotte billedvæg. I ny og næ får jeg nogle spørgsmål om, hvor mine flotte plakater er fra. Og jeg kan stolt fortælle, at alle mine plakater, der hænger i min lejlighed, er fra Desenio. Jeg har altid været sindssygt glad for Desenio, og de fleste ved nok godt, hvad Desenio er. Men det er i hvert fald den her webshop, som sælger de flotteste plakater og billedrammer til. Og så er der altså også plakater til hver en smag. Jeg tror, det er lidt lige meget, hvilken indretning og stil du har. Jeg føler i hvert fald, der vil være noget, der passer til dig. Jeg kan godt lide det her lidt sådan kunst, lidt farvede billeder. Jeg har også lidt forskelligt hængende her rundt i min lejlighed. Og i den her uge, der har jeg altså også en mega fed rabatkode til jer. Med min rabatkode LouiseMassen45, så kan I nemlig spare 45% på plakater. I kan spare 10% på personlige plakater. Og så kan I altså også spare 10% på AI-kunst. Og I tænker sikkert, hvad? Fordi det gør jeg også. Men vi skal lige undersøge det lidt, for jeg skal lige prøve det af. Det eneste, som rabatkoden ikke inkluderer, det er altså billedrammer. Koden LouiseMassen45 vil altså være gyldig fra i dag, den 18. marts, hvor den her video kommer ud, helt til og med den 26. marts. Jeg viser lige hurtigt, hvad jeg har hængende rundt omkring i min lejlighed. Jeg har nemlig min flotte billedvæg, som hænger herinde i spisestuen. Det ser bare mega flot ud, det her. Så er jeg også hængende nogen ind i køkkenet. Jeg har nemlig de her to flotte plakater. Noget ramen og noget Yosa. Og så har jeg også den her flotte blomsterplante hængende. Jeg elsker den her form for kunst. Og det er der virkelig meget af inde på Desenio, men som sagt er der også bare til hver en stil, så det kan også godt være, hvis det her ikke er noget for dig, så finder du sikkert noget derinde, der er noget for dig. De har i hvert fald også en masse plakater, der er lidt mere sådan neutrale i farverne, men sådan er jeg ikke rigtig længere. Jeg er slet ikke bange for at lege lidt med farver, og det elsker jeg. Altså, I love it. En gang var jeg meget sådan hvid, beige, but not anymore. Og inde i min stue, by the way, mega hyggeligt, med de her nye stearinlys og min fødselsdags buket. Der har jeg sådan et lille billede her. Det er lidt en vibe. Sindssygt flot plakat. Jeg elsker den her. Så er der også to plakater hængende her. Og der er også forskellige billedrammer, man kan vælge ind på Desenio. De har både hvide, sorte, og så har de egetræ og sådan noget røget træ. Altså sådan lidt mørkere træ. Mega pænt. Og inde på mit kontor har jeg også to plakater hængende. Og det var faktisk mit sidste samarbejde med Desenio, at jeg fik hængt de her op. Jeg synes, de er så flotte. Prøv lige at se. Jeg elsker den der. Og den der synes jeg også bare er vildt flot, fordi det giver lidt sådan en plante vibe. Jeg elsker dem. De er virkelig meget flot derinde, så kæmpe anbefaling herfra. Og Desenio har jo fået det her nye AI-kunst, og jeg synes simpelthen, at det lød for what-agtigt, at vi bliver nødt til lige at prøve det sammen. Så nu har jeg altså lige sat mig ind foran min computer, og det bliver altså spændende det her. Det skal lige sige, at jeg har ikke prøvet deres AI-kunst før, det er seriøst første gang, jeg tjekker det ud nu. Så det bliver spændende, og I får jo selvfølgelig min first impression her. Nå, men vi går lige ind på Desenio. Det er nok inde under den her skab kunst. Ej, what? Skab dit eget AI-plakat. Lad os lige se, hvad der... What? Okay, hvad forestiller du dig? Et køkkenbord med citroner i sollys, eller noget til min 12 år gamle søn, der elsker dinosaurer. Ej, jeg elsker allerede det her. Hvad tænker vi på? Jeg prøver lige at skrive noget. En hyggelig café en sommeraften med vinglas. Ah, og så kan man vælge, hvilken stil man gerne vil bruge. Abstract painting, watercolor. Ej, det er for vildt det her. Mythical forest. Skal vi prøve at lave noget med Harry Potter bagefter? Nu prøver vi bare sådan en abstract painting. Vi kan godt lide det abstrakte. Skab din plakat, så loader den lige. Det her, det bliver spændende. Okay, det var jo så med abstrakt. Det er meget abstrakt. Jeg synes ikke rigtig, jeg kan sige noget vin, men vi prøver lige noget nyt. Veninder, der er på ferie sammen. Og så prøver vi den her sunset. Tror I ikke, at det kunne være meget pænt? Det er da spændende sådan noget her. Da-dam. Ej, det... Wow. Ej, hvor funny. Tænk, hvis man lignede en af dem der på en prik, og bare var sådan, det der vildt mig og Sofie. Måden man kan skrive noget med Harry Potter. Skal vi lige prøve? Skal man bare skrive Harry Potter? Skal vi skrive noget mere? Harry Potter og Voldemort. Ej. Det er nok ikke så fedt. Harry Potter og Ron og Hermione. Og så prøver vi den her Mythical Forest. Ej, jeg glæder mig til, at den ved. Eller om man overhovedet må. Er der ikke copyright på sådan noget Harry Potter noget? Tænker jeg.
Man kan jo godt se, at det ikke er dem, men det er stadig sejt, at den gør det. Det kan jo godt være, at man spiller rollespil, så kan man måske godt lide det her billede. Ej, jeg har lyst til at prøve nogle flere ting. Lyshåret pige, der går en tur i Paris. Ja, ja. Nu må vi se. What? Det der, det er jo mig. Det kan man da se. Ah! Yeah! I love it. Ej, hvor vildt. Og så findes det jo ikke. Altså, det er jo sådan et unikt billede, AI har lavet til mig. Den her, den er jeg overrasket over, for det føler jeg faktisk, det er et sindssygt godt billede. Det der vildt sejt, det der. Det er pænt. Det kan man i hvert fald sidde og lege med. Så husk, at jeg har den her rabatkode til Desenio. Det er altså Louise Madsen 45, og den giver 45% på plakater, 10% på AI-kunst og 10% på personlige plakater. Rabatkoden vil være gyldig helt til og med den 26. marts, og så vil alt selvfølgelig også lige stå ned i beskrivelseboksen. Min sidste video var jo min fødselsdagsvlog, og der nævnte jeg, at jeg gerne ville lave et fødselsdagshaul i min næste vlog. Så det kommer nu. Nå, men jeg synes bare, at vi skal komme i gang, fordi at der er både gaver fra min familie og mine veninder og min kæreste. Af min mormor, som by the way ser alle mine YouTube-videoer. Hej mormor. Der fik jeg de her Adidas Campus-sko. Jeg elsker de her sneakers, og jeg synes, det er så nice, at de er helt grønne. Og jeg synes, det er gået i andet, siden jeg åbnede dem. Og også af min mormor, der fik jeg den her Eva Trio mosaikpande. Jeg har nemlig allerede den store, men det var lige sådan nummeret mindre, og den er bare mega sej. Tada. Så er min moster, onkel, to kusiner og fætter og alles kærester, der fik jeg Harry Potter 6 og Harry Potter 7. Dem er jeg så glad for. Og så fik jeg også den her meget populære blush fra Rare Beauty. Den er i farven Joy, og det er min kusine, der sådan har valgt den ud til mig. Og den er seriøst så flot. Jeg er virkelig glad for den. Så af min papfars familie, der fik jeg en plante. Det er den her flotte plante i den her mega flotte vase. Den er jeg sindssygt glad for. Så den står og pynter flot i min vindueskarm. Og der fik jeg altså også en Eva Trio pande. De havde bare kommet til at købe den samme. Der havde været lidt misforståelser. Fordi jeg havde nemlig ønsket mig den her. Og det var så den, det var meningen, at de skulle købe. Så min mor er lige ude at bytte den, så den får jeg nok på et tidspunkt. Så er min svigermor, altså Skjolds mor og hans lillebror, der fik jeg de her flotte Lyngby-glas i sin sixpack. Jeg har dem allerede i forvejen, men det er bare godt med en masse glas. Især når jeg plejer at hoste en masse arrangementer. Så dem er jeg mega glad for. Og af Skjold, der fik jeg et gavekort til Copenhagen. Det fortalte jeg også i min fødselsdagsvlog, men vi skal altså op og stå på ski deroven over Amager Forbrænding, tror jeg det er. Jeg har aldrig stået på ski før, og Skjold han elsker det, så det var lidt en sjov gave. Det er i hvert fald et gavekort på 3 timer inklusiv alt, så det skal vi lige have booket, og det glæder jeg mig faktisk ret meget til. Jeg ved virkelig ikke, om jeg er god til det, eller om jeg bare tænker, for halvort. Så kommer vi til, hvad jeg fik af min mor og Jakob, altså min papfar. Som I måske så i min vlog, så havde de sindssygt mange gaver. Første gave, jeg åbnede, det var nogle dollars. Jeg tror, der er cirka 300 kroner her. Men det var nogen, som min mor havde haft liggende, og det er fordi, at Skjold og jeg, vi rejser til New York her til maj. Så hun var sød lige at give mig dem her i gave. Det er sødt af hende. Så fik jeg den flotteste Lyngby-vase. Jeg elsker nemlig den her farve. Sådan en bronze kobberfarve. Så jeg fik altså vasen i den her flotte farve. Og der er lige 2 blomster buketter i, fordi at jeg fik nogle blomster af mine veninder også. Apropos svigerfamilie, så er min kærestes far og hans kæreste. Der fik jeg den her flotte blomsterbuket, så jeg bare selv puttede den ned i min egen Lyngby-vase. Men altså, så flot. Nå, men også min mor og papfar, der fik jeg nyt sengebetræk. Det er det her mega lækre sengebetræk fra IKEA. Det er sådan et flot stribet et, og det er seriøst så dejligt. Jeg kan dufte det her, det er min kærestes pude. Ah. Så fik jeg også en diskokugle t-shirt. Det er sådan en baby t-shirt. Den er ret cute, men det er en størrelse 7-8 år. Det er ikke bare en small eller noget, så den sidder meget stramt på ens arme. Og jeg synes ikke, den fitter så godt. Så nu må vi lige se, hvad jeg gør. Men jeg synes stadig, den er sej. Så fik jeg altså også den her flotte denim skjorte, der sådan lidt er syet ind i taljen. Virkelig pæn skjorte også. Og den er fra Second Female. Og den her, den er en størrelse small, og den passede mig perfekt. Jeg prøvede den nemlig derhjemme. Og til sidst af dem, så fik jeg Harry Potter 5. Det var jeg virkelig excited over, fordi så kunne jeg begynde at læse. Jeg er nemlig nået til 5'eren, og alle, der overvejer at læse Harry Potter, do it! Det er de bedste bøger, og jeg er så glad for, at jeg startede. Og det er sjovt, at man har set filmene, fordi de er overraskende lige med filmene. Men der er nogle få detaljer, som er lidt anderledes. Og så nogle karakterer, som faktisk er skrevet ud, når de har skulle lave filmene. Så nogle gange har jeg været sådan her, hvem fanden er Ludo Ludomand? Eller Peeves. Så det er lidt funny. Jeg elsker Harry Potter. Så er Katrina, så fik jeg en vildt flot vase. Det er den her rosa beige vase, og så med en flot blomsterbuket til. Den så jeg mig måske også åbne, hvis I har set min vlog. Af Sille, der har jeg fået Albert Dyrlunds bog, men den var til forudbestilling, så den er først kommet nu. Det vil sige, hun kommer med den her
i dag eller i morgen eller et eller andet, og afleverer den til mig, og den glæder mig faktisk virkelig meget til at læse. Så af Sarah, der fik jeg Olaplex Oil No. 7 Bonding Oil. Den har jeg virkelig ønsket mig, og er så glad for. Og der fik jeg også den her Ole Henriksen, sådan en body oil. Den ser sådan her ud, og Sarah siger, at den er sindssygt god, også inden man skal lægge selvbruner eller sådan noget. Så af Nicoline og Kajsa, som er nogle af mine to nyere veninder, så det kan godt være, at I ikke rigtig kender dem endnu. Men der fik jeg de her to krus, altså så cute. Det var vildt sødt, jeg vidste ikke engang sådan, at de ville komme med en gave, så det blev jeg så, ja, overrasket over. Men de er sindssygt flotte, og jeg har også lidt en drøm om at lave sådan en hylde med flotte krus ude i køkkenet. Altså, de er virkelig seje, dem her. Jeg elsker dem! Og så fik jeg altså også en Meraki Foot Cream af dem. Så det er da meget lækkert. Jeg tror faktisk ikke, at jeg ejer ikke nogen fodcreme. Så af Laura, min veninde, der fik jeg den her Carameo Salt Body Scrub. Den ser sådan her ud. Åh, den dufter seriøst af spa. den glæder mig til at bruge. Så af Aya, der fik jeg den her Moroccan Oil Color Care. Det er sådan en shampoo balsam set, og jeg elsker seriøst Moroccan Oil. Og så får man simpelthen også en lille hårolie med. Så skønt. Så af Katrine, Olivia og Helena, der fik jeg nogle lækre nye viskestykker for Georg Jensen. Der er både det her, og så sådan et mega flot gråt et. Og så fik jeg også to lækre karaklude. Så man kan virkelig mærke, at det her det er god kvalitet. Og af Angel, der fik jeg et gavekort til Volt på 200 kr. Og det fik jeg også lige brugt dagen efter på lidt tømmermændsmad. Det var rart lige at få lidt gratis mad dagen derpå. Så ja, det var simpelthen alle mine gaver. Jeg er sindssygt taknemmelig for det, og jeg er virkelig glad for alle mine gaver. Også at mine veninder kom med så flotte gaver. Og ja, jeg fik bare en masse, som jeg havde ønsket mig, men også en masse ting, som jeg slet ikke havde på min ønskeliste. Så det er også sådan lidt overraskende nogle gange. Jeg håber i hvert fald, I lige nød at se, hvad jeg havde fået. Jeg synes også selv, det er lidt sjovt at se sådan noget. Så ja, det var alle mine første gaver. 22 years. Nu skal jeg ud af døren, fordi jeg skal hen på restauranten. Det er lige ved Kongens Nytorv, så jeg skal faktisk bare med metroen. Så ja, man har taget lidt det fine på i dag. Nu har vi sat os ind på Goldfinch Restaurant, og det er faktisk en, som Katrine har fundet og synes så lækker ud. Jeg gerne vil have hen i hvert fald et år, så jeg er meget glad. Så nu er vi her, og det er en kinesisk restaurant, sådan lidt sharing-agtig, så nu har vi bestilt en masse lækkert, og der er lige kommet lidt lækkerier. And here we have double portion of wonton dumplings with pork. Så er klokken blevet lidt i 12, og vi har fået spist på Goldfinch. Og så endte vi faktisk også med at tage hen på en restaurant, der hedder Ambra, hvor vi lige fik en lille drink. Jeg fik en mega god Aperol Spritz. Så nu går vi her, og Laura og Maria, dem har vi sagt farvel til, så nu skal vi egentlig bare hjem og sove. Jeg er lige kommet hjem nu, klokken den er 11:45, og jeg skal egentlig bare fjerne min makeup og så vil jeg hoppe i seng. Jeg skal nemlig op tidlig i morgen, fordi at jeg skal på workshop med UNICEF. Jeg har været der en gang før, men det er sådan noget, hvor man lærer om sådan noget med børn på nettet og ansvar og alt sådan noget. Det er faktisk virkelig lærerigt og fedt, og det er jo også noget, man gør som influencer. Man tager også på sådan nogle forskellige ting for at lære om flere ting. Og så nu vil jeg egentlig bare få fjernet min makeup og børste mine tænder også, og bare hoppe i seng. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned og skriv, hvad klokken er, når du ser den her video. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar, og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du har set med. Husk, at jeg har den her rabatkode til Desenio. Det er alt sammen også lige stået nede i beskrivelseboksen. Og så har jeg ikke mere at sige, end at jeg selvfølgelig håber, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej hej! In this dance, so real.